Hvis man overvejer at blive materialeingeniør, så skal man have en eller anden nysgerrighed for, hvordan ting er lavet, og hvordan ting er sat sammen. Når jeg går ned igennem supermarkedet nu, så kan jeg ikke lade være, hvis jeg ser noget, der ser lidt underligt ud. Så tager det op og står og vender og drejer det og tager billeder af det. Og så måske, hvis det ikke er alt for stor en investering, så tager jeg det med og faktisk prøver at skille det og kigge på det i mikroskopet. Hvordan har de faktisk båret sig ad med at lave det her? Altså, så man får et eller andet drive til at prøve at finde ud af, hvordan er det lavet, og kan vi bruge det i en anden sammenhæng? Ingeniøren i dag er måske lidt låst til, at det er kun teknisk viden, og det er meget naturvidenskabeligt hele tiden. Hvor jeg tror, materialeingeniøren bliver mere sådan noget, ja, vi kan spytte alt muligt ud. Kan man lave cykeldæk af svampe? Kan man lave tøj af hamp? Altså ting, som allerede findes, men man måske ikke bliver brugt i den sammenhæng, som man tænker, den kan blive brugt i. Altså se nogle muligheder i nogle materialer, fordi man netop er i det her design skaber miljø. Og så tror jeg tror, man bliver lidt anderledes af at gå på en skole, hvor man er omgivet af skæve eksistenser, fordi vi har jo fashion-designerne, og vi har møbeldesignerne, og så har vi nogle indkøbere, som egentlig kun kan se tal. Og så bliver ingeniøren et eller andet sted bindeledet imellem dem to og siger, at det her det kan lade sig gøre, men det koster så meget. Og så får man ligesom blendet de to grene.